For at undgå skoldning skal skoldningssikringen være korrekt indstillet. Specielt hvis du har børn i huset. Vi viser det her på et 9000 E-armatur, men fremgangsmåden er ens for alle FM Madsons armaturserier. Fjern dækbrikken på temperaturgrebet. Stik en lille skruetrækker ind under kanten på brikken og vip den forsigtigt af. Skru stjerneskruen under dækbrikken ud for at løsne grebet. Det samme gælder for 9000-serien. Eneste forskel er, at dækbrikken er meget mindre. På Garde-serien fjerner du stiften fra temperaturgrebet og tager grebet af. Hvis det sidder fast, kan du vikle en våd klud omkring og trække det af med en papegøjetang. Skru stjerneskruen på den hvide indsats ud og tag indsatsen af. Tænd for vandet og juster spindlen til vandet er 38 grader. Brug et termometer eller bagsiden af håndleddet til at tjekke temperaturen. Sæt temperaturgrebet på igen, således at knappen flugter med teksten 38 grader. Skru grebet fast og tryk dækbrikken på igen. Det samme gælder for 9000. Låseknappen skal flugte med teksten. På Garde-serien skal hullet på den hvide indsats flugte med stiften på spærreringen og teksten 38 grader. Skru indsatsen i. Sæt grebet på. Og sæt stiften i. Kontroller, at alt er korrekt indstillet, og at låsen på grebet virker. Ask someone